Sølvgran, eller nobilis, som vi kalder den i skovbruget, er et meget karakteristisk skovtræ. Man ser den ofte som de her blå, afpillede piberanser, som står tæt langs med skovens veje. Arten kommer oprindeligt fra Nordamerika og kom til Danmark i midten af 1800-tallet. Siden 2. verdenskrig blev den meget populær som pyntegrønt, fordi den har sådan en flot sølvgrå farve. Det glinser næsten her i solen. Simpelthen så flot. Den kan blive omkring 40 meter høj og danne en kegleformet krone, ligesom andre ædelgraner. Men når man møder den ude i skoven, er den ofte klippet ud af form, fordi grenene bliver brugt til dekorationer og kranse. Man kan op mod jul købe små bunter af nobilis i de danske dagligvarerbutikker. Og så kan man binde sig selv en adventskrans. Grønt direkte fra skoven. Nobilis er let at kende på de blågrå nåle, som sidder helt tæt og danner sådan et flot vintergrønt. Op i toppen, der er grenene sådan sølvfarvede, og det er de mest eftertragtede. Og når man kommer ned på siden her, så er grenene mere grønne. Der er også forskel på de gode grene, ikke? De der, de er sådan lidt hårdere i det. Og når de klipper dem lidt længere ned, så får du sådan noget blød, sådan en blød sidegren. Nålene bliver siddende på grenene i lang tid efter, de bliver klippet. Og det er også en fordel, når man skal bruge dem til dekorationer og til kranse. Der er ikke meget biodiversitet i en bevoksning som den her. Men den er tæt, og så kan den skabe lidt ly for vildtet i vinteren. Og der er dyr? Ja. Nå? Og man ser ofte nobilisbevoksninger som en del af større skove. Her er de med til at give løbende indtægter imellem tømmerafdrifterne. Og det er ret vigtigt i forhold til skattereglerne i Danmark. Men der er også nogen, der planter den som en landbrugsafgrøde på åben mark. Den er rimelig stormstabil, så man kan plante den uden at etablere et skovbryn. Man skal dog være meget omhyggelig med plantningen, da nobilis er den træ, der er sværest at få til at lykkes. Det er fordi, dens finrødder er svære ved at genetablere sig, og derfor kan den godt tørre ud, når den er blevet plantet. Den har det bedst på sandet og veldrænet jord som det her. Der er bedst økonomi i de her lidt yngre bevoksninger, som man kan nå med en stangsaks. Det tager vi lige om. Højere træer skal man klippe med lift. Det giver lidt højere omkostninger. Koldene for nobilis, de minder meget om nordmandsgran. De er store, oprette og regelmæssige, og så smutter de hurtigt. I vores klima kan der være store udsving i, hvor mange kolder den sætter hvert år. Men efter en varm sommer kan den sætte mange kogler, og det kan faktisk have indflydelse på hele klippegrøntmarkedet. Den kan også bruges som juletræ, da nålene holder længe. Den får dog ikke altid den der flotte kegleform, som nordmandsgran gør. I sådan en yngre bevoksning som den her, der stammer man træerne op for, at der kan komme luft ind, så der ikke kommer algevækst, og så gør det også lettere at gå og arbejde derinde. Når bevoksningen når en højde, hvor det ikke længere kan svare sig at klippe den, så lader man den blive stående og vokse, indtil den når omkring 50 år. Så kan man sælge vedet. Nobilis tilhører ligesom nordmandsgran også ædelgranfamilien. Og vedet minder også rigtig meget om almindelig ædelgran. Vedet er ikke lige så stærkt som rødgran og sitgran, og ofte har det grove knaster fra de afklippede grene. Derfor bruger vi det ikke som konstruktionstræ her i Europa, men det bliver eksporteret til Asien, hvor reglerne er mere lempelige. Og man kan også lave ganske udmærket flis af det, og med vores veludbyggede fjernvarmesystem herhjemme, kan den erstatte de fossile brændsler på varmeværkerne. Det var det hele om nobilis. Et vigtigt træ for det danske private skovbrug. Skriv gerne en kommentar, hvis du har en træ, du gerne vil have, vi laver en video om. Barken kan man kende på de her harpiksblærer. Peace.